I have been through difficult time. That's why I took a break. I close my eyes. You're all I see. You are the flame. Light up my life. But I'm back. Yep, it's made with bits of real panther, so you know it's good. It's quite pungent. Stings the nostrils. In a good way. Yeah. Brian, I'm gonna be honest with you, that smells like pure gasoline. 60%. Syge. Det er med lang tid siden, hva'? Ja, det er det godt nok. Og ja, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal se, fordi der går så lang tid. Ej, mig og min bror, vi er på vej ind til, IKEA, som man ikke kunne se. Og vi skal kigge på nogle, hylder, som kan hænge på, væggen. Fordi min ovn og så videre, som lidt af ovn jeg har, den ligger bare på gulvet, og de ser ikke så godt ud. Så ja. Nu er inde i IKEA, og når jeg bliver stor, så vil jeg gerne have sådan en køkken her. Her er jeg, og man skal først gå i sådan en pyramide, før man kommer helt ud. Så der, hvor man nærmest kommer ind. Det kunne altså være fedt at have sådan en køkken herinde, eller derhjemme. En dejlig stor køkken, med dejlig belysning og så videre. Det skal nok komme. Hvad gætter I på? Jeg gætter på nummer 12. Ja, nummer 1. Oj, hold da op. Så skal man indstille, hvor meget lys det skal være. Ja. Jeg har faktisk fundet det, jeg gerne vil have. 2 hylder, og så et tv-bord, som jeg har fundet. Så nu skal jeg over til, den der store jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved, hvad det der store varehusagtige. Vi skal derover nu, så ja. Og den er, det kan vi have en brød. Så lægger det i IKEA.
Sammen dejligt. Nhiệt chưa? 62. 62. Hvor længe åker til noget? Jeg kan mærke min baglår. 26 km i timen. Sygt, ja. Jeg er faktisk i gang med at samle mit tivebord sammen. Nu har vi samlet tivebord og hylde. Og nu ser vi bare den her Juventus og Manchester United. Appen, han er kommet. Filmer dig? Jo. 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 Nå. Så er det faktisk det for i dag. Og jeg håber, I kunne lide videoen. Og det vil være rigtig dejligt, hvis I kunne dele min video. Eller sige til de andre venner, at de skal subscribe eller noget. Ja, det kunne være dejligt. Og vi ses næste gang. Hej hej. Takot din isya't pinanalo Takot tulad of tubo